Du blokker sådan lidt din mongol, der står der altså. Ses. Det kan jeg bare gøre. Det kan jeg bare gøre, når jeg lige føler for jeg er klar, når jeg lige dør altså. Det gør jeg jo aldrig. En midt. Det smutter godt nu. Hold vent. Ja. Det er nok for at være. Skal lige have smidt mig på. Der er i midten, Mark. Altså på selv med midt, eller? Pas på, jeg er bag for langt. Nu tager jeg bare lige. Go short, go short. Just rest it. Side. One main hurt. Han er død, side. En lang, City. altså. Hvorfor skal han City. så lang og sut i pæk, altså? Godt nok noob, han er. Virkelig funds noob. En CT, en lang. En kryds også, ja. Lang, Jeg tager bare. lang og kort. Ja, sidste lang. Okay. Men han er bare dårlig funds, det er sygt, virkelig. giver jeg ham. Come on! Come on! Come on! Du skal bare holde din kæft, du skal. Til svin. Damn. Jeg kan virkelig brække mig sådan en som Funds, når han virkelig bare... Jeg er bare god. Jeg har spillet i scenen i 30 år, og jeg er bare den bedste. Ja. Pas på ham der, han har været i scenen i 10 år, altså. Ja. Jeg var på røven på dig i 10 år, altså. Så skal vi lige have lidt nades i hovedet, fordi vi skal blokkes af en scout og alt muligt lort. Det er da sygt, det her. Jeg vil sige, at jeg er skadet. Jeg skal bare peekes. Så kan han lige udsætte mig hack på 0,80. Så det var lige for at få en bot. Hvem gjorde det? 117 HP. Hvorfor I ikke holder noget? Seriøst, jeg gider ikke spille med folk, der ikke kan noget. Jamen for fanden da altså. Virkelig godt nok utroligt skal tabe Mekko til sådan en flok noobs her altså. Kan jeg slet ikke få lov til at spille mit spil, når folk de skal være noob altså? Dør folk bare i midt. For helvede altså. Ja, det er ikke noget at gøre. Ej, der skal ikke noget at gøre, når vi har to mates, der vil at dø i midt og lang altså. Så er der intet at gøre, så er det jo GG fra starten af, hvis man skal dø til en echo altså. Sick aim. You fucking died long and mid. Of course we lost the round. Folk, I tager midten altså, vi dør jo snart bagfra, fordi der er ingen, der virkelig spreder sig ud.